Hey jo! Så er vi fandme klar til at gøre klar til lagen, sjovt nok. Vi har lagen party den her weekend her, Dukes Danmark lagen party i Rødingcenteret, og og det kommer til at se lidt af alt det her ud. Det bliver pissegodt. Vi er fuld gang med at sætte op, så I kan lige få en lille rundvisning. Skal vi se, hvor vi skal sidde henad, når vi engang kommer i gang med det lagen her til næste i morgen. Der kommer scenen til, hvad de er ved at bygge nu. Så er der nogle rækker her, og så skal vi herned. Vi skal sidde lige hernede i hjørnet, helt derovre, hvor det bor her. Der skal Nattis søn sidde sammen med mand. Her skal Natty sidde. Her der kommer Bramsen til at sidde. Og her kommer jeg til at sidde. Og herover ude ved dem her, der kommer Tilos, Mads Fuldgas og Facekick til at sidde. Okay, så er vi i gang med opsætningen her bagved, som I kan se. Det bliver pisselækkert. Jeg glæder mig helt vildt til, at vi skal i gang igen. Når jeg først er her, så glæder jeg mig altid helt vildt meget. Ugerne op til, jeg hader det, fordi det er så stressende, at der er altid 1000 andre ting, også når man er børn og så videre. Men nu er vi her, vi er ved at sætte det op. Det bliver pissegodt. I morgen der går det løs kl. 17, og ja, det bliver helt fantastisk. Pissegodt det her, og så skal jeg stå heroppe i morgen. Hey! Så er vi snart klar til at gå på scenen. Prøv lige til her. Prøv lige så mange mennesker, der er kommet. Rigtig fedt. Nu er det scenetid lige om lidt, og så kan vi lige sige hej til Bramsen. Vi skal på scenen, og jeg skal byde velkommen, og det bliver pissegodt, og jeg glæder mig helt vildt. Lidt ned på den her. Hej med jer! Hej med jer! Tak skal I have! Sådan der. Så skal jeg have jeg skal for det første have en ting heroppe, og så skal jeg også se vores gamle bestyrelsesmedlem Tristan heroppe. Kom lige heroppe, giv ham lige en stor hånd! Så er det dinner time! Jeg har også egentlig på Ross. Madtid! En lille plade der. Tilersmanden. Ja! Det var fandme ikke. Vil du holde mig i hånden? Ja, det kan vi godt. Det kan også gå hårdt ind. Ja. Frog Gaming er lige her. Mega nice. Kom så, vi skal ud nu. Dinner! Hvad skal vi have i dag? Ved du det? Jeg kan ikke huske. Wow. Kig. Ham her, jo. Jeg har stjålet ham her til arbejde. Det kommer nok taget hans arbejde som konferencier. I'm sorry. Giv det væk. Nå, du gad ikke, okay. Tak for lort, tænker jeg så. Vi fører semifinale. Men det er rimelig lavsig kvali. Det er lige meget. Kan I da se det? Hvad bruger du for? Er du tror sgu ikke? Jakob, high five. Sådan, mand. Ej, vi bliver nødt til. Prøv igen, kom. Sådan, der. Hey guys, prøv lige at overveje, hvordan du egentlig lige bare sådan en dag foran os andre. Jeg tog bare Masses plads. Han er sakket bag. Han er så min. Det her var faktisk min oprindelige plads. Helt dernede, eller hvad? Og så sneger jeg mig hele vejen op til Mads, og så bliver han ubehagelig. Og så sådan her ser det ud. Bowling. Pisser godt. Vi skal i gang lige om lidt. Så ja, lad os bare springe ud i det lige nu. Hvad skal der ske? Jamen det der skal ske, det er, at Mads Fuldgas, han skal have sig en kæmpe røvfuld i bowling igen. Det er sådan med kort, med på, og det kommer til at ske. Og det er det, der kommer til at ske? Det er det, der kommer til at ske. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvordan resultatet er i forhold til andre. Bare jeg smadrer Mads Fuldgas. Kom så! Det er hårdt, det her. Jen har vundet.
2 hours later. Jeg synes, jeg føler mig uretfærdigt behandlet af Eggers. Jeg synes, at han skal overveje sine handlinger og de konsekvenser, det tager. Jeg synes, han siger undskyld til alle borgerne i Gram og Røde for de ting, han gør. Tak for jeres tid. Det er så tæt på! Ja! Det prøv lige at se. Jeg fik striken. I got it. Han siger, den der video, den vil han gerne se. Ja, det kan jeg godt se. Oh yeah! Det er godt. Det var bedre. Hvad betyder det her? Thielers, han har bare en lille kost. Hvad så? Hørte du det? Nej! Day 3. Day 2. Jeg har lige spillet med i Rocket League-turneringen, og jeg vandt. Ikke. Ham her ikke. Den ginger der. Han er bare en idiot. Hvorfor kigger du på dig selv? Du skal kigge her jo, i kameraet. Ja, han er pisse irriterende. Han vandt over mig, og så smed han mig ud af det der Rocket League-turnering der. Dag 2. Folk de gamer stadigvæk. Det er fedt. Folk er godt mod. Kabelstyring, det er vigtigt. Kablerne skal rulles ordentligt sammen. Hvis ikke de bliver det, så bliver Martin sur. Fordi det er ham, der skal styre, at der skal købes nye. Eller ham, der skal give lov til det. Så det er vigtigt. Kablerne skal være i orden. Godmorgen. Det er så meget passende, når vi spiller Sweet Child of Mine og snakker om død. Ja. Ikke dårligt. Ja. Godmorgen. Klokken den er 08:12. Jeg er træt. Det er sidste dag. Folk er rigtig mange af smuttet, og jeg skal også snart hjem. Og i seng igen. Puh. Men jeg får også morgenmadstid, så det får vi ordnet nu her. Ja, jeg tror ikke, der kommer til at ske så meget fra i dag, men vi kan lige få på afslutningen over. Velkommen til Salami TV.dk. Altså. Det var det for den weekend. Der er ikke mere på programmet. Det er slut. Det er brudt det finale. Jeg har været hjemme nu, eller jeg har været hjemme i lidt tid. Jeg har fået sovet, og så vil jeg bare have lov at sige tak, fordi du så med. Så må du have en rigtig god dag, weekend, hvad end vi er nået til på det her tidspunkt her. Hej hej.